Så YouTube, nu kan vi kraftedeme ikke komme udenom det længere. Nu skal vi fandme lave en video om vertikal landbrug, fordi det har jeg haft lyst til at gøre i rigtig lang tid. Nu skal det fandme laves. Vertikal landbrug, hvad er det? Jo, I har måske set det, der hedder en mark. Der hvor at landmænd de dyrker deres afgrøder, og så høster dem senere hen, så vi kan få noget at spise, eller de kan eksportere det til nogle af de andre lande, så de kan få noget at spise. Der er jo bare lige det her ved marker og normalt landbrug, at det kræver gylde, det kræver kvælstof, det kræver pesticider og landbrugsmaskiner og sådan nogle ting der. Det kræver det også. Og så må vi heller ikke glemme, at hvis det giver rigtig dårligt vejr, f.eks. at der kommer rigtig meget regn, så kan f.eks. korn ligge sig ned, og så har man lige fucket hele høsten op. Men ved vertikal landbrug, der kan du faktisk eliminere alle de problemer. Men igen, så vender vi tilbage til, hvad er vertikal landbrug? For at gøre det meget simpelt, det er faktisk bare, at i stedet for at du har marker, som breder sig ud over et stort område, så flytter du landbruget ind i f.eks. højhuse. Så du kan faktisk have et højhus stående inde midt i byen, og det er så der, hvor du høster korn og dyrker korn og alt sådan noget der. Men det smarte ved vertikal landbrug er, at du kan jo kontrollere miljøet. Fordi at det er jo indendørs. Det er lidt ligesom et kæmpestort drivhus. Så du kan kontrollere vejret, du kan kontrollere forholdene, og på den måde give planterne de bedste forhold nogensinde, så de kan vokse dobbelt så hurtigt, og du kan give dem kunstigt lys, så de kan også gro om natten. Så du kan faktisk få planterne til at bruge dobbelt så hurtigt, hvilket vil sige, at du faktisk kan producere langt mere på mindre plads. Så hvis vi gik over til vertikal landbrug, så behøvede vi ikke at have sindssygt mange marker. Så kunne vi måske bare have, okay nu overdriver vi lige her, men måske 50 af sådan nogle højhus rundt omkring i Danmark. Det vil måske kunne dække hele Danmarks madforbrug til noget. Noget andet, der er også rigtig godt, det er, at hvis vi gik over til vertikal landbrug, så kunne vi også droppe alt sådan noget med kvælstof, udledning af kvælstof. For eksempel landbrugspakken lige for tiden, der har jo været nogle problemer med, at de har sagt, at hvis landbrugspakken den bliver gennemført, så kommer der alt for meget kvælstof ud på markerne, og det fucker vores vandmiljø op. Der kommer iltsvind i søerne og sådan nogle ting der, og det er altså ikke særlig godt for dyrelivet i søerne. Det er derfor, vi ikke er så glade for, at der kommer mere kvælstof ud. Men landmændene, de vil jo selvfølgelig gerne have mere kvælstof ud på markerne, fordi at ved at gøre det, så kan de også øge produktiviteten, og det giver mere næring til planterne, hvilket gør, at de også vokser bedre og sådan nogle ting der. Men det er jo det. Hvis vi gik over til indendørs landbrug, så ville vi også kunne øge produktiviteten. Vi ville kunne producere langt mere, end hvad vi allerede gør. Og samtidig, så kan vi også mindske udledningen af kvælstof. Så hvorfor gør vi ikke det i Danmark? Lad os da for helvede skifte over til vertikal landbrug. Det gode ved vertikal landbrug, det er også, at vi kan kontrollere forholdene for planterne 100%. Vi kan give dem kunstig lys, så de kan både gro dag og nat. Vi kan også kontrollere miljøet, vejret. Altså, vi kan kontrollere luftfugtigheden, så at planterne de kan få præcis den fugtighed, de har brug for at de vokser optimalt. Og der kommer nok heller ikke så meget sygdom ind. Vi kan virkelig kontrollere, hvad for noget næring de får, og hvor de får næring fra. Så hvis vi har for eksempel et vandingssystem eller et eller andet, der kan vi rense det fuldstændig for bakterier og give dem den næring i det der vand, så at de får simpelthen de optimale levevilkår, så de kan bekæmpe sygdom. Så der er ikke nogen grund til, at vi skal give dem pesticider og kvælstof, for at de vokser bedre, og gylde og alt sådan noget der. Det behøver vi overhovedet ikke tænke over med vertikal land. Men der er nok nogle af jer, der tænker, hvis de skal gro om aftenen, det kræver jo lys. Og lys, det kræver også energi. Hvor skal den energi så komme fra? Jo, der ville det nemlig være rigtig smart, hvis vi begyndte at gå over til nogle mere vedvarende energikilder. For eksempel sollys. Problemet er jo bare, at solceller de er rimelig dyre. Men frygt dig, for nu er der nemlig en rigtig smart teknologi, som vi skulle til at få indført i Danmark. Der er nemlig blevet lavet solcellevinduer. Og det lyder måske lidt weird, men prøv lige at høre her, fordi det er en mega fed opfindelse. Der er videnskabsfolk, der har fundet ud af, hvordan man kan lave en film, eller noget tyndt plastik ligesom det her, men hvor det fungerer lidt ligesom et lyslederkabel. Og der kommer måske et lille klip her, eller sådan en kort video her, der viser, hvordan
lys det bliver bøjet, når det bliver sendt ind i et lyslederkabel. Og det er praktisk talt det samme, der også sker ved de her solcellevinduer. Altså sollyset, det kommer ligesom, det rammer den her flade, plastikflade, men så bliver det sendt ud til kanterne. Sådan, så du kan faktisk proppe sådan en plastikflade op på hele dit vindue. Og så virker det jo ligesom en solcellefanger, at sollyset det bliver ramt på fladen, og så bliver det sendt ud til kanten af dit vindue. Og ude i kanten, der har de så planer om at sætte små og meget effektive solceller. Og det bliver jo nok sådan nogle af de der virkelig effektive solceller, som man normalt ikke ville kunne lave et kæmpestort solcellepanel af, fordi det ville blive alt for dyrt. Men ved at kombinere den her plastikflade med de her meget små solceller ude i kanterne af vinduet, så kan man gøre det langt billigere og meget mere effektivt end de normale, konventionelle solceller, som vi ellers render rundt med nu til dags. Og I kan eventuelt prøve at tjekke den her video, som måske kommer der, går jeg ud fra. Og så prøve at kigge lidt nærmere på den her nye form for solcelleteknologi, fordi jeg synes, den er virkelig smart. Og prøv lige at forestille jer, hvis vi fik det her ind i telefoner eller elbiler. For eksempel hvis elbilers glasruder det blev til solcellefangere, så kunne man bare lige parkere sin elbil midt ude på en vej, og så kunne den bare lige stå og samle energi og lade op, imens man lige var inde og måske hente en cola eller et eller andet inde i Netto, eller hvad fanden ved jeg. Og hvis vi får det bygget ind i vertikal landbrug, så kan det måske også være, at sådan nogle højhus der, de bare kan stå og samle energi til sig selv, og så behøver vi måske slet ikke engang et energinetværk. Men så skal vi jo også lige tænke over, at solen skinner ikke hele tiden. Så der skal jo nok også være nogle former for batterier eller lignende, der kan oplære energien. Men der er vi jo også så heldige, at der er en masse former for nye teknologier og nye batterityper, som så småt er ved at komme frem. Lithium er ikke længere det eneste. Jeg læste en artikel, det kan være, at jeg lægger til den nede i beskrivelsen, om et aluminium-grafit batteri, var det vist, som det er carbon og så aluminium. Og det var langt mere sikkert end lithium, og det var også langt bedre. Det kunne oplære rigtig meget mere energi, og det var også langt hurtigere til at oplære. Men lad mig høre jer derude. Synes I, at vi skulle skifte over til vertikal landbrug? Er det noget, vi skulle begynde at gå op i? Der er heller ingen, der siger, at vi nødvendigvis skal investere helt vildt og voldsomt i det jo. Vi kan jo starte ud med at gøre det småt. For eksempel at lave et varehus, ligesom den her YouTube-video, hvor de også har eksperimenteret med det. Vi kunne jo gøre noget ligesom det, og så starte ud i de små, og så langsomt begynde at bygge opad og gøre det mere mainstream med vertikal landbrug. Men skal vi gøre det i Danmark? Skal vi gøre det, I ser derude? I kan eventuelt efterlade en kommentar nede i boksen. Men ja, det var sådan set bare et tankeskud herfra.